i nat, der synes Per og jeg, at det larmede lidt for at komme. Og det var altså ikke os, der snorkede, eller det kan godt være, det var. Men vi fandt faktisk ud af, at nu var nogen af vores rejsedeltagere mødt op. Prøv lige at se her. På tur med campingferie. Det synes jeg virker rigtig godt. Så nu er vi vågnet her på restepladsen, vi har sovet på i nat. Og ved siden af os, der ligger Jan og Morten og Line. Og nu er vi faktisk klar til at køre videre. Vi skal køre de sidste 300 km til Oslo, hvor vi skal hilse på resten af rejsedeltagerne. Så er vi i bilen, alle tre, og Fenja er spændt fast. Hun er spændt fast, så hun lige kan nå mellem os, i hendes plads mellem os ved forsæderne her. Så alt er ok. Blå himmel, ikke noget trafik. 100 og det ved jeg ikke, hvor meget har vi. 225 km til Oslo. Kører et par 80. Det er da bare skønt. Jeg må køre 80. Køre 82. Så det vil sige, at jeg kører reelt kun 80. Jeg skal holde hastigheden. Prøv ikke at se ud her. Kommer vi lige her til IKEA. Det minder jo ind, om man er i Sverige. Shoppingcenter. Men vi skal bare gennem Sverige og videre til Oslo. Så er vi på vej igennem, eller jeg skal måske ellers sige, på vej under Oslo. I tidligere tider, for ikke at sige gamle dage, så var det en fornøjelse at komme gennem Oslo og forbi rådhuset, ned forbi havnen og så alle tingene. Men nu om dage, så er det blevet mange gange lettere. Og specielt nu her, hvor der er kommet alle de tunneller, der er det altså blevet ganske udmærket. Det er i hvert fald nemmere at komme igennem på den måde der. Nu skal jeg lige få se, om jeg kan få lidt lys på her. Så kan jeg til gengæld ikke se ud af forruden, men... Og det kan jeg godt. Så er vi på vej op mod campingpladsen her, og vi har forladt motorvejen og tunnelerne under byen. Så nu skal vi gennem villakvartererne op ad skråningerne op mod Bogstad Camping, som ligger et stykke op med udsigt over byen. Og der er altså god trafik, og der er ekstremt flotte huse heroppe af. Et dejligt område. Og jeg har kørt til Bogstad Camping mange gange. Jeg synes, jeg rammer en ny vej hver gang. Man kan nemt lige blive væk et sted, og så er det med at finde tilbage til sporet. Og på den her måde, der kom vi frem til campingpladsen, som vi er på nu. Men jeg låner det. Nå, men godmorgen. Og velkommen. Tak. Når jeg lige kigger rundt, så kan jeg se, at vi har ikke store chancer med at komme ud for noget ungdomskriminalitet. Det skulle selvfølgelig lige være Mikkel, der står her. Så det har vi ikke. Nu prøver jeg lige at kalde op. Vi skal have en, der hedder Per, og en, der hedder Signe. Vi er til stede. Ja, vi er til stede. Bjarne Blikst og Rita. Jan Olesen og Line og Morten. Ja. Og jeg skal lige sige noget. Jeg lægger lige den. Nu har Jan været med i 15 år på de ture, vi har lavet. Så han får mig sådan en trøje her. Så kommer han og sådan. Og jeg ved, hvad står der på ryggen her. Ja. Ja. Jeg tør ikke tænke på, hvad det kan blive til, når det bliver 20 år.
Ikke, der følger måske et par bukser med. Og Jan Andersen og Kæri. Hedder det Kæri? Eller Kæri? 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 Okay. Vi skulle faktisk fuldtallige. Det var da en fornøjelse. Jeg er lige ved at køre vognen på plads. Jeg skal lige kigge. Det er så dumt, at jeg kan se, at der ligger sådan nogle store sten. Jeg skal bare lige se, at der ikke ligger en bag min vogn. Nej, den er ok. Jeg lader den være her. Det er Bajsustølen Camping, og vi er kommet her en del, også om vinteren, når vi tester vognen herop til vintercamping. Der bor vi i 900 meters højde her, og det er jo super. Og der er som regel det er omkring 8-10 grader frost, når vi kører op i november måned for eksempel. Men nu holder vi her, og det er sådan, at vores campingvogn kører ned her og holder, hvis du kigger. Så holder vi her, og vi skal lige finde ud af, at vi skal have 4 meter mellem vognene, som krav er i Norge. Ja, hvad med den her, hvis du kunne have den? Men den skal jo sidde inde i den ring, den hænger i, når du skal gøre det. Ja, man kan ikke bare stå fri hånd. Vi kommer til Bajsustølen Camping, og vi vil lige hilse på hinanden, så vi er samlet herhenne. Og lige samle alle sammen. Det er sådan, at på den her plads, der ligger autocamperne her, hvor vi står. Og også med campingvogn ligger lidt længere nede. Men det er meget rart. Nu mødte vi jo først i går og fik ikke talt sammen med alle sammen. Men så har vi mulighed for det i dag at lige sætte os her. Det er jo sådan noget, der opstår impulsivt. Det er ikke noget, der er aftalt, at nu skal vi det. Der er nogen, der sætter sig, og så går man lige forbi, og så bliver man inviteret, og så kommer der andre med. Og så får vi snakket lidt, så det er en rigtig dejlig blandet landhandel med danskere fra hele landet. Så er vi i gang med vores dag nummer 2, og vi havde faktisk glædet os rigtig meget til Valdresflyet og køre oppe på toppen der. Men det skulle så vise sig, at det skulle være overskyet og regnvejr. Det er også hamret ned med regn i nat, så da vi parkede i morgen, så shoppede vi rundt i vand. Tusind turister krydser hvert år gennem den lille by Lom. De fleste ser et rodet gadekryds, hvor et par daler og elve støder sammen, og smukt markeret af en stavkirke og lillebyen taget vanlige ophobning af indkøbscenter, hotel og camping. Nogle vælger at køre videre, men de fleste stopper, for de skal se Lom stavkirke.
Stavkirken er et monument fra 1100-tallet, og den ligger smukt midt i landskabet og formår også i dag som tidligere fange de rejsende opmærksomhed med sine mange snirklede dragehoveder på alle hjørner og centraltårnet, der blev tilføjet langt senere i 1663. Ingen skulle være i tvivl om, at man her var på toppen af den rige Guldbrandsdal, hvilket også de mange historiske storgårde i området er smukke eksempler på. Nu har vi så lige været forbi Stavkirken i Lom, og så kommer solen frem, selv lige toppen ude i baggrunden der. Så er det altså bare skønt at køre her. Og vi er på vej mod noget, der hedder Grotli, som er toppen helt op over Geiranger. Og når vi kommer derop, vi skal op over toppen på det her fjelle, så skal vi ned af en dejlig, pæn, lang nedkørsel til Geiranger. Og der krydser vi fingre for, vi kan ikke se det her, at der er blå himmel derovre os. Det ville være så herligt. Så det er jo som det er, når man kører Norge. Vejret er skiftende. Det kan være rigtig dårligt vejr. Og nogle gange er man uheldig, så bliver det ved med at være dårligt vejr. Og andre gange kan man være rigtig heldig, og så er det godt vejr hele tiden. Men indtil videre har det været et mix for os. Men vi klager ikke. Jeg vil lige sige, at hvis det hopper lidt, så er det ikke Signe, der sidder og hopper. Så er det vejen, der er temmelig ujævn. Og vi kører, jeg kører 61, nu 62, men nogle gange så kan det godt være måske lidt for hurtigt. Men nogle gange kommer man altså også ned og kører 45. Og så synes man ikke, man når så langt, men så har man til gengæld tid til at se tingene. Så er vi på vej af de sidste små 30 kilometer til Geiranger. Og det er simpelthen sådan et vildt område, det her. Nu er der ikke så langt ned lige over på den anden side lige her. Det var der lige tidligere. Men der er ingen autoværn, ingenting. Se sneen derovre, der ligger og smelter og render ned i bunden og bliver til brusende elve. Og vi går stadigvæk opad her. Det er simpelthen så dejligt. Og man er lidt spændt her, for man kører og tænker, det her er en smal vej. Men lige pludselig kan man altså godt møde en bus, som kører her. Jeg skulle bare lige kigge op en gang og se her. Og så kom der autoværn. Okay, det var meget fint. Men prøv at se et område. Jeg synes simpelthen, det er så fedt det her. Og så er der sne helt ned til vejen her. Den her vej er mange gange det sidste stykke mod Geiranger. Den åbner sent. Den åbner i starten af juni. Fordi at jeg har været der nogle gange, hvor den så har været lukket på grund af sneskred. Fare for sneskred. Så hvis man kører for tidligt til Nordkap og kører den her vej, så skal man altså lige gå ind og tjekke det norske vejvæsen og se, om vejen er åben.
Puh. Ja, ja. Det er sgu hårdt at være københavner. Som I sikkert ved, mange af jer, så er Troldstikken lukket. Der er ramt sten i går, ramt en bil, og de har lukket den til og med torsdag kl. 13. Og så er der to muligheder, som vi selv kan vælge. Og den ene mulighed, det er, at jeg har lavet kort. Det var derfor, jeg ville have, at I skulle komme tættere på dem, der vil se det. Vi er hernede i bunden, og vi skulle egentlig køre lige dernede fra op forbi det røde, som er Troldstikken, og ud deroppe. Men vi kan køre en anden vej udenom, så vi kommer ud på den anden side af Troldstikken. Det er den ene mulighed. Og den anden mulighed, det er, at vi kører den vej. Tilbage igen. Den har vi set. Ja. Åndalsnæs ind. Åndalsnæs er vores mål. Og vi kan også godt sende jer et screendump, et billede af den til jeres telefoner. Ja, tak. Ja. Og det kan vi gøre på vejen, hvis vi er enige om, at vi kører ned og tager færgen, sejler over, i stedet for at køre mod Troldstikken, kører vi til venstre. Nogle mindre veje, vi skulle komme over en meget flot bro og så videre der. Og så når vi er Åndalsnæs, så er vi stort set lige ved den vej, vi var kommet ud fra, hvis vi var kørt over Troldstikken. Og det vil sige, at vi så skal køre fra Åndalsnæs og til Dombås, som vi skulle have kørt alligevel. Og jeg kan lige sige nogle kilometer. Den første tur herfra over til færgen, der er 30 til færgen, men herfra og med færgen og hele vejen op til Åndalsnæs, hvor vi faktisk er på den anden side af Troldstikken, den er 134 kilometer. Så vil jeg lige køre det ind på Ørnevejen. Stigningen er lige begyndt. Så nu kører vi derop af. Spændt på den. Og ja, der ligger en campingplads hernede også. Men altså, i forhold til Geirangervejen, som vi har døbt nedkørslen til Geiranger, så er den her jo bred. Bredere, må jeg hellere sige. Hvis nogen synes, den ikke er bred, så vil jeg sige, så er den bredere. Nu kommer vi op og kan kigge ud over Storfjorden. Og så kommer der nogle hårnålsving. Du kan se, at vejen går deroppe. Men jeg tager en chance at køre over i venstre side her. Nu kan jeg se, at der ikke er nogen, for så kan jeg bruge hele svinget her. Sådan. Og der kommer en bus ned der. Okay, han har nok set også, vil jeg tro. Tak. De var nu flinke, de holdt og ventede, jeg kunne komme forbi her. Så kommer der et sving til. Når det er den vej rundt, så kører jeg langt ud i svinget. Sådan. Nu kan man godt mærke, at den stiger her. Det kan man altså. Ah, det ser dejligt ud, så skyerne hænger derovre. Jeg kan også se, det ser ud som om, at vi kører lige ind i skyen. Det gør vi måske også, når vi kommer op på toppen. Det er muligt. Det er altid sværere at køre sådan et højere sving, synes jeg. Jeg kan ikke se, om der kommer nogen, før jeg faktisk er ude i svinget. Og der er ingen problemer her. Bare ude i kanten, så ser vi, hvad der sker. Ser det ud, som om vi kører op i skyerne?
Kuga med en 2 liters motor. Og det går ganske fint. Automatgear, men jeg sidder og skifter gearne selv og siger, her vil jeg ikke sejtræk, der vil jeg gerne have det ned i et andet gear. Jeg kan sagtens mærke forskel. Tidligere, når jeg kørte i Land Cruiser, som var en 3 liters motor, kan jeg sagtens mærke, at jeg tænker på andre, der kører med mindre biler, eller autocamper med ikke så stor motor. Det kan man, når man så måske har fået pakket lidt rigeligt bagage i. Det kan man sagtens mærke. Og om ikke andet, hvis ikke man kan mærke det, når man kører op, så kan man se det på brændstofforbruget. Men den her kører fint. Jeg tror, at den her har 180 heste og 400 Nm, som er meget fint. Men altså, hvis man bruger gearne fornuftigt, så vil jeg påstå, at man kan køre op med de fleste. Det kan tage lidt længere tid med en anden, men det er jo ikke en rekord om at køre hurtigst op. Det er et spørgsmål om at komme sikkert op. Så mangler vi kun få kilometer, før vi triller ind på Halland Camping i Rennebu, som ligger syd for Trondheim, efter en lang køredag over 450 kilometer. Se, nu er det sådan, jeg ved godt, hvad du laver, når jeg sidder og kører og kigger ud af vinduet, men det kan være, at seerne og dem, der følger med, undrer sig over, hvad laver du egentlig, når du sidder her ved siden af, og vi kører gennem landskaberne? Jamen, vi har jo lige holdt ind på en resteplads, og nu er vi tilbage i bilen. Og så bruger jeg faktisk tiden yderst fornuftigt, synes jeg, ved at jeg sidder og filmer de indslag, der bliver redigeret til vores udsendelse kl. 21 om aftenen. Og det er den del, den bid, vi bruger mellem vores live-dele. Så jeg sidder her på min Mac-computer, som er mit bedste arbejdsredskab overhovedet. Og så sidder jeg faktisk og redigerer de indslag, vi filmer undervejs på dagen her. Og i dag, der er det jo en lang rejsedag, det kan vi ikke komme udenom. Så det er også lidt begrænset, hvad jeg måske har af super spændende indhold. Så i dag har jeg i stedet brugt dagen på at tale med nogle af vores medrejsende og høre, hvorfor de har valgt at tage med til Nordkap. Fortæl mig lige en gang, hvorfor har I valgt at køre med til Nordkap? Det har vi jo, fordi vi har et par venner, Janne og Annette, som han har fået til at se de her udsendelser på det, I sender der. Ja. Og så er de lukket os med på turen. Ja. Ja, det er sådan set derfor, vi er med. Okay. Så det er dem, der er lidt af skyld i, at vi har set hele turen op. Ja. Så derfor. Ja. Jeg synes, det er også smukt deroppe. Der er smukt deroppe, ja. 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 Ud fra det, I har set hjemmefra, så eller... Ja, sådan set jo. Ja. Ja.
Og er der noget, I sådan glæder jer mest til? Nej, bare oplevelsen på, hvor forskellige Norge er til forhold. Vi har også kørt både til Østrig og Italien og sådan noget. Ja. Og Østrig er jo også et rigtig fint land. Jeg kan så se, at Norge det er meget mere grov. Ja. Altså sådan, når man kommer frem til tingene, det er nok også større, ikke? Jo. Østrig, det er sådan mere... kompakt, ja, på en eller anden, ja, måde, ikke? Ja. Ja. Så, ja. Og hvad tænker du om at skulle stå på Nordkap-plateauet? Er det sådan... er det det vigtigste, eller er det ligesom rejsen, vi er, nej, på deroppe? Nej, jeg synes da, det må være rejsen, der er det vigtigste, ikke? Fra dag til dag. Mm. Sådan, at man ser forskellige ting hele vejen igennem, jo. Ja. Nu i dag, der kører vi i terræn, der er sådan er mere fladt i forhold, ikke? Hvor vi også har været helt op at køre på. Og det har sin charme og begge dele. Ja. Ja. Hvordan var det at køre Ørnevejen her i autocamper? Jeg synes, det er jo fint. Ja. Altså, det er flere sving for mit vedkommende, og det går ikke noget. Nej. Nej. Så det var bare... det var bare fint, ja. Og har du haft bjergkørsel før på den måde? Ah, lidt i Italien. Ja. Ja. Så du bare varmede op? Ej, jeg vidste godt, hvordan det kunne være. Ja. Ja. Nej, det var det ikke. Ja, men jeg tænkte, om du havde stået model til. Ja, ja, det gjorde jeg faktisk, dengang jeg var ung. Jeg var vist en... Jamen, så var også galt den der, ikke? Jeg tror, jeg er 6. Ja, hvad søren, han har gul halster taget på. Det er den eneste forskel, der er. Vi er lige på grænsen til Nord-Norge. Med skiltet, der fortæller, nu kører du ind i Nord-Norge, den nordlige del af Norge. Altså, men vi er jo kun halvvejs op i Norge reelt, men sådan er det bare. Så nu skal vi lige ind og kigge på de forskellige ting, som man ikke kan undvære. Der er mange spændende ting. Det er sådan en lille en, der er sød. Nu skal vi lige se, hvor sjovt den koster. Den kan du få for 89 norske, så kan du trække 40% fra. Så koster den 60 kroner. På en cirka. Nå, vi må lige se, hvad der er. Din yndlingsafdeling. Nå ja, der skal jeg lige kigge. Det bliver nødt til. Se, prøv at se den her. Det er en Casuando-kniv. Dem har jeg temmelig mange af. Den koster 15.000, fordi der er damaskblad på. Den type blad, du ser. Prøv at se den. 7.199. Okay, skal man lige huske, at med kursen skal man trække omkring 40% fra. Så den her til 15.000, der kan man jo trække 6.000 fra. Så koster den på 9.000. Jeg skal lige kigge lidt, og så har jeg en aftale med Søren og Marianne, som er med på turen, som er relativt nye campister. En julekugle. Ej, hvor er den flot. Jeg skal altid have julekugler med, det hvor jeg er henne. Ja. Elsker det. Og 79 kroner. Ja. Det var ikke galt. Nej. Jeg kunne strække kursen fra, ja, 40%. Så er det smidt lige i nakken.
Fortæl mig lige at starte med dig, Marianne. I er nye campister, det siger I selv. Ja. Hvornår er I startet? Sidst i august 23. Okay, så det er ikke engang... Det er ikke engang et år. Nej, det er det ikke engang. Nej. Det er jo flot klaret, synes jeg. Ja, det betyder jo så vist, vi ikke nu, til du har kappet nu. Ej, tror du ikke på, at I kommer både deroppe og helt hjem igen? Jo. Det er også den tro, man skal have. Det er vores sjette tur, men, vi tager her. Ja, ja. Så. Ja, små tur. Nu er det store tur. Ja, nu er det store tur. Ja. Jo, men det er da også, lidt, det er da også en lang tur, en stor tur og en svær tur. Ja, det er det. Det er jo ikke noget, man bare lige kører. Det er jo noget nyt. Helt nyt. Ja, ja. Men hvad er det for? Er det Nordkap, eller er det hele rejsen, som vi... Begge dele. Nå, okay. Ja. Altså, du har selvfølgelig både at opleve hele Norge, og samtidig også selvfølgelig det der, man kan så tæt kryds og sige hak til Nordkap. Ja, så når folk kommer og siger, nå, hej, nu er der, og så videre. Ja. Altså, og så kommer Nordkap mere vigtigt end Italien, for eksempel. Okay. Ja. Ja. Så. Det kan være lige naturen, landskaberne og sådan noget. Ja. Nå, okay. Det er ikke så meget sol og varme. Nej. Og det er jo kun godt. Ja, ja, det er en fordel. Men indtil videre er det jo gået fint. Ja. Og man kan sige, men er det ikke langt at køre nogle af dagene? Det er meget langt. Ja. Det må du ikke spørge om. Vi er trætte. Nå, men det kan være svært at se ved siden af, og så kæmpe for at holde sig vågen. Ja. Man tænker, nu bliver man nødt til at lige holde sig vågen. Og det gør vi også. Ja. Og så hjælpe chaufføren, ikke? Ja, ja. Ja. Jeg sidder og fortæller, nu er der stigning på igen. Ja. Og så en lille hund med os. Ja. Og det... Den klarer du for bagsen af fint. Ja. Okay. Det er altså normalt, så plejer vi, når vi har kørt til Jylland og sådan noget, så har hun altid undervejs. Men her, der sover hun hele vejen. Ja, jamen, det er dejligt. Stort set. Så bør man ikke spekulere på det. Nej, i hvert fald. Ja. Prøv lige at fortælle mig, hvordan har I camperet, eller hvordan har I holdt ferie, før I valgte campingvogn? Jamen, der sejler rundt i Danmark, sådan fra havn til havn. Ja. Ja, og så har vi også været på den østsiden af Sverige. Ja, ja, på østsiden af Sverige. Okay, ja. Så er det altså bådfolk, jeg har stående her? Ja, ja, det har vi jo. 23 år har vi bådfolk. Ja. Nå, det må jeg sige, det er altså imponerende. Ja, men, både, hvad er den store forskel? Nu ved jeg godt, vand ved jeg godt er der. Men hvad er forskellen? Forskellen er, altså når vi vil campere, så vil vi så lægge en uge hver sted. Ja. Og så køre ud og se området. Ja, okay. I Danmark, det var det, der var meningen med. Ja. Både folk, der sejler man fra havn til havn, og så næste havn, ikke? Og så bliver man måske lige en dag mere, hvis det er en rigtig god havn. Ja, ja. Ellers så kommer man jo ikke sådan rigtig rundt og ser så mange havne. Nej. Man har cykler med, og det er begrænset, hvor langt man kommer. Okay. Så det er fordelen med bilen, at campingvognen står på en plads, så man kører ud i området, og så opleve tingene, som man vil. Der vil jeg sige, at de to liv er meget ens. Okay, der er ikke den store forskel. Nej, for det man kan sige, når man nu, vi har flere gange prøvet at ligge i lag. Ja, hvor man ligger ud og skal gå. Hvor folk skal ud over båden og sådan nogle ting. Og man snakker jo sammen, og på samme måde, som vi jo egentlig også gør på campingpladserne. Fordi det jeg oplevede, det er jo altså virkelig snakkende folk. Det er lige før, de snakker mere end bådfolket. Ja, okay. Og det der, man går op og vasker op sammen, det gør man jo ikke i bådfolket. Der står man nede i sin kahyt og vasker op, ikke? Altså, og kan ikke se, hvad der foregår omkring en. Okay, jamen, det er meget sjovt at høre. Ja. Så det har været en positiv ændring? Ja, det har det. Rigtigt, ja. Ja, for jeg, normalt så plejer jeg ikke sådan at køre sådan. Nej. Bare en tur til Jylland. Det gider jeg sgu ikke, men det er noget andet, når man har sådan en på. Ja. Og det synes jeg... Så giver det sådan lidt... Så er der ovenikøbet sværere, og så når man vælger Nordkap, så kan du ikke komme længere væk nordpå. Nej, så kan jeg ikke komme mere. Så, jamen, vi krydser fingre. Godmorgen til en ny dag. Klokken den er 8:05, og vi er på landevejen, og det her er sådan en afslapningsdag. Vejret lægger selvfølgelig også lige en dæmper på. Det er gråvejr, der er 9 grader udenfor, men det er dejligt vejr, det er frisk. Og vi skal køre 300 km i dag, og det er sådan delt op i her fra Mosjøen, 200 km til Polarcirklen. Og så skal vi ind og se Polarcirklen centeret og de forskellige ting. Og så har vi 100 km tilbage til Camp Saltstraumen. Og så skal vi op og kigge på, hvordan ser det ud med flod og ebbe og så videre. Og hvor står månen, og er der noget tryk i vandet, så vi kunne se noget? Det ved vi jo ikke. Men det har jeg ikke vil kigge på, før vi ligesom er der.
Og så må vi se, hvordan der er ledet. Så det er en... Jeg kan godt lide at køre regnvejr, når man kigger ud på vejene her. Og ligesom, det er stille og roligt, der gør en dæmper på tingene, synes jeg. Så det er rigtig dejligt. Ja, jeg er jo kommet. Jeg er helt alene ved Polarcirken denne gang. Der er ingen med nogen steder. Jeg husker, at der var et eller andet, som stod herhenne. Så vi lige se, om det er her nu. Nå, den står derovre. Nå, nu går vi lige hen og kigger. Skal du se. Saltdal Kommune, Svartisen, her, og så skal vi lige overse Polarcirken herover. Og hvis du lige kigger en gang, vi er i juni måned, så prøv lige at se parkeringspladsen her. Der er altså fyldt, ja, nu er der lige kørt nogle stykker der, der holdt busser. Så er der altså meget god trafik her. Det er altså meget flot. Skal vi lige overse det gamle herover? Den gamle Polarcirkel, 1937, siger den. Det er det gamle. Og man kan sige, når vi er ved Polarcirklen, så er det herfra, man kan se midnatssol, når man kører nordpå. Nu er det lidt truende hver dag. Men jeg tror lige, vi skal en tur op på den anden side. For at se, om vi kan komme til at kigge ned på selve bygningen. Her har vi så centret på Polarcirken på Saltfjeldet. Og parkeringspladsen foran. Og så har vi lige noget sne her. Og så hvis vi kommer op og kigger den anden vej, så er der stensamlinger oppe på toppen og nogle monumenter. Jeg har fået en ny ven. Og hvis der er en ting, jeg drømmer om at se på denne her tur, så er det sende en i levende live. Men måske ikke så tæt på som
Frederik er her nu, vel? Nå, vi skal se, hvad der er souvenirs. Nå, så fandt jeg ham. Hvad så, far? Hvad kigger du på? Jeg siger ikke, hvem det er til. Det siger ikke, det er faktisk Signe, der har fundet det. August. Når vi har fundet til August, så kommer næste problem der. Skal vi finde noget til en på 17 år? Det bliver dælme svært. Det går sgu ikke bare med en tilfældig trøje med noget på. Det tror jeg faktisk ikke, hun køber ind på, nej. Så har vi været ved Saltstraumen, og det er en stor seværdighed, når tidevandet strømmer ind og ud af Skjerstadsfjorden og skaber malstrøm og kæmpe store virvler snor rundt. Højdeforskellen på vandoverfladen mellem indersiden og ydersiden af det trange sund kan være op til en meter. Fire gange i døgnet presses vældige vandmasser med stor fart gennem det 3 km lange og på det smalleste sted kun 150 meter brede sund. Man anslår, at der presses ca. 400 millioner kubikmeter vand gennem sundet. Strømmen kan opnå en hastighed på ca. 20 knop, det er omkring 37 km i timen. Som alle tidevandsstrømme er Saltstraumen stærkest lige efter ny- og fuldmåne. Cykelløb, ikke for? Jo, der er cykelløb. Ja. Vi er endt op på Tour de France. Ja, det ville være så dejligt. Ja. Det ville være glad for. Nej, vi så der også i går, der var noget. Der var utroligt mange motorcykler. Vi skal lige have et dækken over her, når der regner ind på mig. Nå, jeg sætter den op her og trækker den op. Og Skiby. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi er ret pjattede med cykelløb. Nej, det er jo ikke en tilfældighed, at vi kommer hjem dagen før turen. Nej, det er det ikke. Det er det ikke.
arbejdslandsbank. Ja, det er jo sammen, ja. Diesel ekstra tager jeg lige. Så er det blevet tid til lige at fylde alle tankene op. Har du fået tanket, Michael? Nej, ikke nu. Du er bagefter? Ja, ja. Ej, jeg har næsten halv tank tilbage. Har du halv tank tilbage? Ja, ja, okay. Det er fordelen ved at have sådan en bil. Den holder så væsentligt længere. Ja, det gør det. Det er fedt. Og den har virkelig overrasket mig med kilometer. Jeg havde regnet med 10 på literen. Ja. Jeg har ikke været under 12. Er det rigtigt? Ja, det er helt vildt. Og hvad vejer campingvognen? 1700 totalt. Okay. Og den var, vi vejede den jo i går, ja, så det var, det. Jeg har stadigvæk 100 kilo. Ja, du har så, ja, du lå lige på 1600 på vægten, ja. Men det er rigtigt. Så, men så kommer der jo kugletryk og sådan noget, så det passer meget godt med de 1700, ikke? Så, ja, det er et godt kilometer antal, det der. Som du kan se her, så siger min navigator 17 km til Bognæs Skarberget. Og det er færgen, der sejler fra Bognæs, som vi er på vej op til. Og så det er jo det er reelt den eneste færge, du har behov for, hvis du tager E6'eren til Nordkap. Det er den sidste færge, der er på hele ruten. Selvfølgelig, hvis du tager nogle afstikker, som vi har gjort væk fra E6, og kører mod Geiranger og den vej, og du skal til Troldstigen, jamen så ligger der en færge der også. Men ved E6, Oslo E6 og Nordkap, én færge. Så den er vi på vej til. Og så når vi kommer over på den anden side, så mangler vi at køre 50 km gætter på, eller noget af den stil måske, til vi kommer op til Ballangen Camping. Vi er jo blandt alle de forskellige her. Det der er meget sjovt. Min vogn holder derovre, og det er meget sjovt at se de forskellige vogne, som vi kører med, hvad der på er solceller, paraboler, airconditioner og hvad ellers er. Det er faktisk rigtig sjovt at se. Der er nogen, der slækker noget. Det betyder, så er de bare ikke nogen problemer. Der er ikke noget, der går i stykker. Skal vi se, om der er klipper her. Snor der. Så tager vi den.
Ja, nu skal du bare passe på næsen. Det er nok, fordi jeg har sat for mange op gennem tiden. Men hvis jeg skulle have sådan et der, så skulle det være et, der sidder i skinnen, som man lige kan trække ud. Postmarkise. Ja, det synes jeg, det ved jeg, synes, det var sådan noget, hvor det er regnet. Ja, du kan også få postmarkiser med front og sider, du kan lyne på. Jeg har lige været op og lave nogle film på nogle af dem. Ja, men jeg har set nogle af dem. Ja. Det synes jeg er meget spændende. Fordi der skal du ikke stå og trække på. Nej. Så kan du bare åbne posen og så... Det er rigtigt. Du tager i stikken og bunden for en anden side. Men den der er super spart til os, der ryger. Jeg hæver den lige lidt på midten der. Den har været frem. Det er en shadow. Den har været frem i så mange år. I starten lavede de dem bare for smalle. Jeg tror, det her det er jo en 4 meter, er det ikke? Jo, det er det. Ja? Ja, det er stadigvæk, at dørene er åbne og lufte ud, og regner, selvom det regner. Jeg plejer at have også nogle gange fastmonteret markise på taget. Ja. Men så har jeg som regel fået dem med motor på. Ja. Og den her synes jeg er god. Ja. Man kan få nogen også, hedder den Loggins, tror jeg, den er større. Og dybere. Den er ikke så dyb, den her. Nej. Og du kan også... Den kaster der alligevel skygge. Ja, ja, altså... 2 meter længere ud, end markisen er. Ja, jeg vil sige til sådan en dagligdag og sådan noget, synes jeg, det er fint. Ja, det tager jo. Nu når solen er med os i dag, så er det blevet tid til endelig lidt social hygge. Så her bagved, der er ved at blive formet et langbord. Men prøv lige at se her, fordi i Pers kabe, der er ikke ovn i. Så jeg har taget min lille airfryer med hjemmefra. Men her der er altså nogle af de andre deltagere, der lige har taget den rigtig gode airfryer med. Jeg synes, det er genialt til camping, altså. Og så er Jan i gang med at prøve at tænde grill, så vi forhåbentlig kan grille lidt. Den driller. Så kan vi lige se, hvor de sidder. Sidder de her og hygger sig. Velkommen til førersædet her i bilen. Vi havde fri i går, og det tror jeg, vi alle sammen trængte til lige at ligge stille en dag, hvor vi ligesom kunne lige gå vognen igennem og så videre, og lige tjekke alting og slappe af, ikke mindst. Det er jo en vigtig del. Og så blev vejret godt i går. Det blev bravende solskin, så jeg ser lidt opkogt ude i hovedet her. Nok sidder for meget i solen, men... Det er en dejlig dag i dag. Blå himmel. Og det er fantastisk dejlige område at køre heroppe i Nord-Norge. Så der holder en masse autocamper nede her, som man ikke lige kan se. Det er et mindesmærk fra 1940, 2. verdenskrig. Det er så flotte områder, vi kommer til at køre langs med vandet meget i dag. Skiftevis sider af fjorden. Og vi skal køre 246 km i dag. Og vi kører som sagt fra Ballangen Camping, og så skal vi op til Ollerelv Camping, som ligger lige ved byen Skibotten. Og den første store by, vi kommer til efter, vi kører fra Ballangen, det er Narvik.
Så det glæder vi os. Det var ikke særlig længe, så kom vi ind der. Men vi sidder og nyder udsigten over på fjellene, hvor der er sporadisk sne på toppen, og vejen her bugter sig langs fjordene, der løber ind her. Det er simpelthen så skønt. Det er søndag i dag. Nu glemmer man jo, når man ligger og kører, hvad dag det er. Men det er søndag i dag. Og noget, vi ser rigtig meget af, det er autocamper og færre campingvogn. Men det er udviklingen. Og ligegyldigt hvad man kører i, så er det fantastisk. Så vi glæder os til, og så kan man sige, det er søndag i dag, og i morgen, der kører vi til Alta, og i overmorgen kører vi til Nordkap. Museet derinde på venstre hånd, inde, ja. inde i Narvik, ja. Ja, det ser meget fedt ud. Vi er stoppet ved et af de mange mindesmærker fra 2. verdenskrig, som vi ser her på vores vej gennem Norge. Mindesmærket her er ved Øse, nord for Narvik, og det er et af 6 mindesmærker til minde om de hårde kampe, da tyskerne besatte Norge med tyske og østrigske tropper, som efter endnu hårde kampe om Narvik trængte nordpå. Men her ved Øse blev tyskerne stoppet, takket ved et samarbejde mellem franske, polske, engelske og norske tropper, og det blev det første nederlag for tyskerne siden starten af 2. verdenskrig. Det kan sgu bare være snavs, der sidder, men det er jo et problem nok, at ja. Hvis der sidder snavs, skal brænde sig til. Men hvad med altså gasbluset? Nå, der kommer noget. Nå, der kommer måske. Kommer måske. Det ser sådan. Ja. Jeg ved ikke, hvad den skal stå på, hvor du har den på, når vi kører her. Står den bare på 3 der? Den står bare på 3, ja. Jeg gør det så, vi har jo frostbar her. Ja. Det virker sgu fint. Nå, men så kan det være, at det bare har været det, at... Det kan sgu godt være, det lige har været det. ...en snavs eller et eller andet, ja. Den lige stopper og starter, så kommer den igen, ikke? Har I fået gang i det? Ja. Vi er i gang i det. Ej, hvor fedt! Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke Nej. Afsløre, hvad grunden var. Nej, det gør jeg ikke noget. Det er bare, at vi kan komme hjem med gas på, eller med gas. Vi er stoppet ved en samisk lejr, som vi skal ind og se. Vi trængte alle sammen til at kigge lidt på souvenirer og noget andet noget, og få lige brudt rytmen med at ligge og køre. Så nu er vi stoppet her for lige at se den. Prøv lige at kigge her. Samiske telte, korter.
Og der er også en ren der. Sami shop. Det er dejligt med sådan et afbræk, hvor der pludselig så, ja, så kan man pludselig komme til at opleve et eller andet, ikke? Lige præcis. Og lige stoppe og se. Lige kigge engang. Goddag, goddag. Nu har vi jo snakket om samisk leje, og du har sagt til mig næsten hver dag, den der samiske leje, hvornår kommer den? Ja, den er her. Nu vil der komme ind med lidt souvenir i hvert fald, ikke? Det skal jeg da lige love for, ja. Det er helt vildt. Ja. Ja, så må vi se, om der er noget, man kan bruge på en eller anden måde. Sagtens. Jeg skal bare lige have et overblik, inden jeg finder ud af, hvad jeg skal have. Vi er også lige ved at gå rundt og kigge og så se, hvad man skal ikke købe det første, det bedste, vel? Nej, jeg fandt lige en hat heroppe, jeg synes, det var enormt flot. Lad os se den. Det vil jeg da se. Den er sjov, ikke? Det var en, der sagde, at den klædte mig. Det gør den da også. Den er da sur. Er den skal du da have. Ja, det skal jeg da. Det er da altid. Ja. Det er mig, jeg skal se. Nå, så skal I måske vælge en. Det uler bare håret. Så kan det være, at I skal vælge en hver. Så kan du sige, at du har den, og så vælger du en, du synes, der er pænere. Ja. Du kan ikke leve uden. Nej. Lad os se herhenne. Vi skulle lige kigge på knive tilfældigvis herhenne. Det havde vi fundet ud af. Han er sej. Ja, den er rigtig sej. Ja, det ser ud som om, jeg skulle være måske løftes lidt op i panden. I Colorado eller noget. Ja, den er sgu da fin, den der. Ved du hvad? Hører vi sgu en hest på vej hjemme også? Ja, det er i orden. Hvad koster sådan en egentlig? Jeg ved det faktisk ikke. 600 norske. Ja. Jeg står lige og kigger. Jeg skulle lige mærke på den her, som jo må være fra i år, det her gevir. Eller hvad vi kalder det, når der er det her bast på. Det er en ordentlig fætter. Der er lige en 2500. Det er meget sjovt at se alle de forskellige. Moskva, der kommer vi så ikke over. Så den er ikke. Palma, 4500. Svalbard. Kirkenes. Ja, det er jo opad mod os. Hvad står der så op? Månen. Allerøst på skiltet står der månen. Og der er kun 384.400 kilometer. Så er det altså bedre for os at køre hertil. Nordkap 573. Annette, vi har kørt 2.000 kilometer nordpå. Hvis nu du havde kørt 2.000 km sydpå, så er du stået nede ved Middelhavet. Er det sådan, at du tænker, nå, det her går nok, nu er vi ikke nået til Nordkamp, men nu mangler kun 700 eller sådan noget lignende. Ikke? Ja. Men vil du hellere være, nu er vi i blå himmel her også, og vi har det samme som ved Middelhavet. Ja, jeg vil hellere den her vej. Du vil hellere den her vej? Ja. Nå, det er ikke normalt. Nej. Det er det ikke. Nej. Har du været på Nordkap før? Nej. Nej. Og hvad med de her store vidder, fjelle og... Det er så smukt. Ja. Naturen. Ja. Ja, men det er også derfor, vi andre har været nogle gange. Ja. Men derfor kan man også godt holde det andet selvfølgelig. Ja. Og komme frem til noget. Hvordan er det gået med at,
og ligger og kører med autocamper. Det går fint. Ja. Der er ikke noget måde. Nu kører vi jo lidt langsommere med campingvogn, end autocamper vil gøre. Ja. Men jeg synes, farten har været fin for os. Ja, okay. Ja. Jeg så lige på et stykke vej, blev vi overhalet af en anden autocamper. Og selvfølgelig kan man køre væsentligt stærkere. Ja. Men hvordan er det at have sine ting med og sådan noget? Det er fint. Vi har ikke lige antaget det med, vi skal bruge. Vi har ikke taget for meget med. Okay. Ja. Så der er ingen problemer, og når det er regnvejr, så kan man blive inde i vognen, når man er kommet frem næsten. Ja. Ja. Skal vi andre lige og køre støtben ned og sådan noget? Ja. Nå, skal jeg sige hej til Karoline? Hej Karoline. Smil til fotografen. Hvad? Har du set en god støvsuger? Den er da perfekt. Den er god. Men kan den godt komme rundt? Når... Ja, den er selvfølgelig meget godt lavet. Ja, den er fint. Men den er helvede. Nu så er vognen klar. Lige knap. Åh ja. Det sidste stykke i dag, ikke? Nu er det jo kun i den side her, det er min kones side. Det... Der er så frygtelig ud, jo. Sådan er det. Så den klarer du? Jeps. Jamen altså, vores bil ser også ret frygtelig ud. Gør det? Ja. Jeg har også noget med hunden at gøre. Ja. Jo. Godmorgen. Godmorgen. Tak fordi I ville tale med mig. Jeg er så spændt på at høre. I har jo kørt autocamper, eller I har camperet i mange år. Hvor mange er det? 40 år. 40 år? Ja. Okay. Hvor plejer I at køre hen? Vi kører altid sydpå. Vi har aldrig kørt nordpå. Det er første gang? Italien. Det er første gang. Spanien. Ja. Tyskland, Østrig, Sverige. Altså alt sydpå, men aldrig nordpå. Nå, hvordan kan det være? Ikke. Det har vi bare aldrig gjort. Jeg har altid sagt, at jeg vil gerne til Nordkamp. Ja. Og så har Michael altid sagt, at det kommer du først, når du får en autocamper. Ja, så fik jeg en autocamper. Fordi at Per han sagde, at nu lavede han sidste tur. Ja. Jamen så er der jo. Ikke? Så er brikkerne jo ligesom lagt, jo, ikke? Så må vi jo have en camper og så. Ja. Ja. Så må vi med. Så fortæl mig lidt om autocamperen. Hvad har I? Det må du have dig fortælle. Hvem er det? Du har kigget så videre, og det faldt så åbenbart på en ny camper, for det synes jeg forskellig var ikke så stor, at vi godt have automatgear. Hvis du skulle have det, så skulle du så op i en ny camper og så videre. Og så har vi både været i Fredericia, og vi har været i Herning og kigget og så videre, og været inde og sætte i 400 forskellige kameraer for at finde ud af, hvad der var også. Og det blev så det her. Så den er ikke valgt efter et tilfælde. Den er søgt ud, som vi gerne vil have den, hvor vi har sagt, at autodelen gør nok 75% og bordelen 25%, fordi det er nok autodelen, vi skulle sætte mest i, så det var mest at komme ind og sætte i dem, og ikke så meget hen og se, hvordan er toilettet eller hvordan er noget andet. Så, og så kravet var sådan set automatgearkasse, og det er det så blevet med, og den rigtige motor og det hele og så videre. Og det er vi godt tilfreds med, det er vi ikke fortrudt. Hvad er den rigtige motor til sådan en, der ikke ved noget om? Ja, det er sådan, at du skal have en 170 hest, synes jeg jo. Ja, ikke? Fordi... Ja, så kan du følge med de andre op ad bakkerne der. Så du ikke hænger bagud hver gang, jo, ikke? Det er en god idé. Ja. Hører du også, Susanne? Nej, jeg har ikke kørt endnu. Nej. Men kunne du godt finde på det? Eller? Ja, det tror jeg da nok. Ja. Ja. Det, jeg vil sige, det er mere roligt, det er mere ferie for ham, der sætter over ved rettet i hvert fald. Nyder det mere, men det er jo, som du selv sagde i dit indslag, også en helt anden form for ferie. Ja. Sydpå, der er det ned, kom der ned, pak det hele ud. Her der er det jo ligesom rejsen i sig selv. Se hvad det er og så videre. Oplevelserne hver dag i hvert fald. Hvor mange billeder har du taget? 4-5.000? Ja. Altså. Ja, det er jo vanvittigt flot. Det er jo vanvittigt flot landskab. Ja. Altså, det er virkelig natur, og det kan vi godt lide. Er det, hvad du sådan forventede turen herop indtil videre? Ja. Ja, det er det. Altså, det er jo køreturen. Mm. Det er ikke kun de steder, man kommer til, men det er køreturen. Ja. Altså, det er, hvad man ser undervejs. Ja. Og det er virkelig, det er flot. Ja. Simpelthen flot. Har du noget omkring Nordkap, du glæder dig mest til, som er sådan, det er det her, jeg skal se, eller? Nej. Det er bare sådan det hele. Det er det hele. Ja. Vi tager det, når vi kommer. Ja. Hvis der nu sidder nye campister og kigger med, det gør der jo heldigvis mange gange. Og vi har også nye med her på turen. Ja. Hvad er så sådan to erfarne campisters bedste råd til nye campister?
bare for lige at putte jer på spottet. Ja, det ved jeg ikke. Altså, vi har altid bare taget det, som det kom. Vi har ikke, det er ikke, for vi har ikke planlagt så meget. Altså, vi tager det sådan lidt på... Ja, hvis vi har kørt, når vi har kørt ned igennem Europa, og vi har sagt, at nu er vi træt, så finder vi kampplads i det område, vi er i. Bare på Google, og så... Ja. Og så køre, og så se, hvad der er det. Se, hvad der byder sig. Ja. Det er noget, det er noget lettere at køre med en autocamper, når du kører på en landevej. Jo, ikke? Ja. Altså, det lavede vi jo mærke til sidste år, da vi kørte op igennem Frankrig. Fordi vi kom forbi så mange steder på landevejen, og siger, det vil vi godt lige indse, det vil vi godt lige indse. Det er bare ikke lige altid, du kan holde med sådan en vogntog. Nej. Altså, det er det bare ikke. Nej. Og det havde været lettere med en autocamper. Ja. Okay, så det besvarer næsten mit sidste spørgsmål til jer. Ja. Hvad foretrækker I, campingvogn eller autocamper? Ja, nu er de jo camper, ikke? Ja. Men så skal jeg så vente om til, selvfølgelig er der en prisforskel også. Ja, og, starte et eller andet sted, hvis spørgsmålet er sådan, til folk kommer ud og camperer og så videre, så må de jo se, hvor det bringer dem hen efter, ikke? Der er jo forskel på, hvor du er i livet. Ja. Altså, nu har vi jo kørt mange år med børn, og der er en campingvogn, der er meget lettere. Ja. Jeg sidder på børnene, vi er inde og se samtlige gravsteder og kirker og højkirker og trækirker, og jeg skal komme det efter. Det kender jeg godt. Ja. Okay. Ja. Nå, okay. Du har været turen igennem. Og vi sender en venlig hilsen til Per. Yes. Ja. Jeg håber, det kommer med. Jeg føler, jeg har set alle kirker. Ja. Og... Ja. Jo, men... Ja, det skal man også. Så har man det til i dag. Okay, vi skal mod Alta. Ja, vi glæder os. Det gør vi også. Vi ses på vejen. Vi ses. Godt, tak. Arbejdsmanden, der går i krig. Jeg kan se, at de andre holder derude, så... Men jeg faldt jo i snak. Men jeg skal nok nå det. Jeg skal nok nå det. Jeg var ikke meget, der sagde noget, jeg lyttede. Hvad kigger vi efter, Michael? Vand. Hvor kommer det fra? Jeg tager mit vand. Som din far siger, jeg kan ikke holde på vandet. Men jeg kan bare ikke se, at det kommer ud nogen steder. Der er ikke nogen anden, der er våde. Men du kan se, der ligger en strive herhen af, hvor jeg har kørt. Der er sgu noget her. Det er afløb. Det er jo selve spildevandet. Er der heller ikke noget at se der? Nej, men det er spildevandsafløbet, der er her. Mm-hmm. Men det er jo også kun, det er jo kun en dråbe. Hold nu kæft, mand. Ligger der vand derinde? Nej. Ledninger på ledninger på ledninger. Det er jo...
trænger lige til en til venstre, kort pause. E6, og derefter drej til højre og følg E6. Der er busstopsted der. Nå, undskyld. Der er været sådan nogle feriste der, før vi kunne ind i tunnellerne, som jo sikrer, at rener og andet kvæg eller får eller geder, hvad der nu går, at de ikke pludselig befinder sig ind i tunnellerne. Fordi de vil søge læg på enten sol eller om vinteren, om for sne og så videre, så det er en rigtig god ting. Til Alta, ikke hva'? Jo, det er vi faktisk. Vi er i udkanten af Alta nu. Og jeg leder lige efter Kautokeinovejen, hvor vi skal en kilometer ud af byen for at komme ind til de der to eller tre campingpladser i Alta. Yes. Så må vi se, hvad vi har lyst til at tage. Det småregner lidt, men ja, de har faktisk lavet opklaring, så der er også lidt huller i skyerne, ja, hvor man kan skimle bare lidt blå igennem. Kig op, ja. Der, kan du se det, det er hyggeligt at lige sidde her, slappe af og lige. Vi holder godt, vi har strøm. Signe lige trylle med noget mad. Og så kan vi gå i gang med at redigere, når jeg siger, at vi kan gå i gang med at redigere. Så er det Signe, der går i gang med at redigere. Men det er også nemmest for hende. Hun har jo selv filmet, så ved hun, hvad der er på alle harddiskene, hvad det ellers er, vi har. Det er dejligt her. En dag tilbage. En dag tilbage. Så er vi på Nordkamp. Det er sådan, at der ligger to campingpladser her i Alta. Alta River Camping og Camp Alta, tror den hedder. Den anden ligger 200 meter ned ad vejen, og der holder halvdelen af gruppen hovedsageligt autocamper. Så her har vi holdt campingvogne, hvis det er et par enkle autocamper, tror jeg. Men nu er vi ved at gøre klar til den sidste etape til Nordkap. Og hvis vejret bare er så godt som her, så bliver vi glade. Eller bedre. Der mangler lige et ben. Med hunden, så kan man jo blive lidt tørstig undervejs. Thank you.
faktisk tid til en pause. Vi har lidt efter en plads, hvor vi kunne være. Jeg ved ikke, hvor mange vi er efter os lige nu, og vi mangler 109 km. Nu skal jeg lige se, om det er her. Ja, det er ikke der, jeg skal køre ind. Der kan vi sgu ikke være. Kan vi ikke? Nej, det kan vi ikke. Jeg kan holde 4 mand. Holde en lille pause og prøv lige at se. Det her er så en helt ny resteplads. Den var her i hvert fald ikke for 2 år siden, da vi kørte turen sidst, og her bagved er vi også lige kommet igennem en helt ny tunnel. Der bliver virkelig hele tiden lavet forbedringer på ruten. Jeg skal lige over og se, om det er små shelters, de har bygget, eller om det er, så man kan sidde og nyde udsigten og spise lidt mad. Jeg skal lige se, om det er den store tunnel, vi kommer til nu. For man kører gennem så mange tunneller. Der er det. Det er Nordkap-tunnelen, 6.870 meter, og vi skal 212 meter ned under havet. Så kører vi ind i den. Gamle dage, så sejlede man jo med færgen. Der lå et færgelejr nogle kilometer før tunnelen her. Og så lavede man jo den her tunnel, så man kaldte projektet Fatima. Og Fatima står for fast forbindelse til Magerøer. Det er simpelthen de forreste bogstaver. Og i løbet af nogle år, det koster penge at køre over eller under tunnelen her. Men lige så snart, at der var kommet penge ind, så den var betalt, så blev det gratis at køre. Og det er jo en fantastisk service, kan man sige, på den måde. At det er jo noget, man er glad for. Og jeg skal sige, nu går det altså bare nedad her. Nu skal jeg se, om jeg kan se, hvor der står på skiltene. Vi er på vej til at køre 1 km ind, og der er 6 km tilbage. Og jeg bremser lige gearne her. Gear lige ned en gang. Fordi man kan sagtens mærke, at rutsjebanen kører nedad her. Men når man kører ind i mørke, synes jeg også, at man mister lidt den fornemmelse af, du kan mærke, at vognen kører sig selv jo. Men det er svært at lige vurdere, hvor meget fald er der. Jeg kan mærke, at jeg vil gerne op og køre. Jeg kører 70, 71, 72. Og så skal vi se, når vi kommer ned. Det vil sige, 3 km, så burde vi ramme bunden. Og der står cykler inde i tunnelen der. Puha, de var trukket helt ind i den modgående. De står over i venstre side her. Og der stod helt inde ved klipperne, fordi jeg synes ikke, de havde meget lys på. Det har altså ikke været særlig sjovt det. Nu prøver vi at køre ned. Nu ser det ud som om, når jeg ser, at herhenne er det som om, det begynder at gå opad.
Yes, så kan jeg mærke det. Så falder hastigheden, og man kan sagtens mærke, at nu går det altså opad. Men jeg kan bare holde den jo på... Man må køre 80 ind, men jeg holder den bare på 70, det er fint. Og så er der nede fra bunden, var der 4 km ud, 3 km nede kom, og så er der 4 km ud. Den er jo var det 6,8 km. Nu kører den, den kører fint, nu kører den 65, og jeg kører 1300-1400 omdrejninger, så det er jo rent luksus. 3 km tilbage. Jeg kan da godt lige give den et lille nøk her. Jeg kan også godt lige, jeg prøver lige at give den ned en gang, jeg synes den kører. Nu er jeg nede i 4. gear. Den trækker op i 5. gear, ikke? Og det er en 6 gears gearkasse. Prøv lige for sjov at lige drille den og se i 3. gear. Så rører den op i 2200 omdrejninger. Det har den jo godt nok af at lige arbejde der. Den skal jo ikke sejtrække. Det er jo det eneste, den ikke skal. Så nu holder den 67, som jeg havde sat den ind på før. Og nu går det bare opad. Jeg synes, at nogle af vores... vogne bagud. Nej, de holder nu meget godt stand. Så er der 2 km tilbage. Så er vi nået til Honningsvåg. Det ligger inden til højre. Og vi skal hen, ja, som damen sagde i min navigator her, at vi skal køre til venstre mod Nordkap. Og vi mangler 31 km. Og skal man ind til Honningsvåg, så skal man til højre. Drej til venstre og følg Nordkapvejen E69. Så nu kører vi til venstre her. God nok der, ja. Vi kører til venstre her. Så starter vi på E69 her, af de sidste 31 km. Det er en lang stigning, den her. Jeg kører i anden gear. Jeg kan sagtens give gas, men altså... Ja, du skal bare op ad den stiger og konstant, og det er jo fantastisk flot, når man kan kigge ud over. Det er ved med at stige. Se, kører videre der. Kan man mærke det i ørerne? Hvad siger du, Fanny? Kan du også mærke det? Det er lidt af nogle biter, det her. Og når man kører her om vinteren, så er man glad, hvis der er en lille snevold. Så er vi inde på de sidste 12 km til Nordkap. Og jeg skal lige lave plads til en lille lastbil, der kommer der. Vupti! Og den er lidt smallere, den her vej. Det er den gamle vej. Men dog med asfalt. Så kommer vi til en lille same shop.
og der er nogle flere ting, men det hører til sameshoppen, når der går nogle renere derinde, så turisterne kan få taget nogle billeder af et reindeer. Og der er en same med uniform på, og det hele hans deres nationaldragt. Og det er turisterne glade for. Det er også spændende at se. Jeg kan godt lide deres farver og det samiske flag og sådan noget. Og man kan også se, at det her er et barsk område, men alligevel, når man nogle gange kigger tæt nede mellem stenene, så står der altså små blomster eller planter eller et eller andet. Så der er masser af liv, bare ikke i den størrelse, vi er vant til. Og så tænker man jo lige, når man kører her, nu er der lige kommet store biler forbi. Og nu er der gudskelov autoværn her, det har der ikke altid været. Men det synes jeg, det skal der selvfølgelig være sådan et sted, ikke? Men de der vider derude, det synes jeg er utroligt. Og det bliver ved med at stige her. Og det er jo ikke fordi, det er så højt. Når vi står på Nordkapklippen derude, så er vi jo 307 meter over havet. Men det virker bare så højt. Der kommer der modkøren, der kommer nogen på nogen. Hvad er det, de hedder, de der firehjuls quattro et eller andet? Kommer der så nogen? ATV'er. Nå, ATV'er, ja, det er rigtigt, en ATV. Så kommer der en bus. Fenja, du skal nok komme med. Dernede bag den autocamper måske fra, eller hvad? Velkommen til Nordkap. Tak. Har du også købt til mig? Ja. Det var dejligt. Og du har købt det. Det har han ikke. Du må godt lige synge. Prøv lige at synge lidt ned. Er jeg barn? Jeg sagde, du var et barn. Du er jo barn. Jeg er barn. Det var for dem, der er barn. Det kommer aldrig flere gange ind derinde, eller hvad det er. Souvenir. Og trapperne der er, at man kommer ned under jorden og kan komme ud til en balkon, der er nede i klippen. Og der er kapel dernede, der er noget udstilling omkring Nordkap i sådan nogle glas. Og så er der biograf. Det her, det er et lille kapel, som der er folk, der bruger det til at blive gift i, eller
komme ind og sidde og tænke lidt over livet, og det er jo sådan noget afslapningsmusik, og man sidder og bliver i rigtig godt humør og kan tænke sig lidt over, hvad det egentlig er, man render og foretager sig. Så det er sådan et, jeg vil kalde det, kapel med eftertænksomhed. Det er meget sjovt, man har indrettet sådan noget her. Og selve opvæsken, skal man kalde det alter, det er det jo. Det ligner sådan stævnen af et skib. Meget apropos, når man ligger her så tæt på havet. Er der nogen, der har fået et glas med hul i? Skål! Jeg skal lige prøve at se en gang. Klokken er et par minutter i 12 om natten. Og folk står og håber, der kommer et hul i skyerne. Man kan se, at skyerne ryger hurtigt forbi. Og rent faktisk på grund af sommertid og forskellige ting, så er det tidspunkt, hvor solen er længst nede, det er 20 minutter over 12. Men det spiller ikke den store rolle, når man står her. For hvis solen var synlig, ville man jo se den komme ned mod havoverfladen i slow motion, og et stykke over havoverfladen, så begynder den på at gå op igen. Det er midnatssol. Den går aldrig væk. Den er altid i horisonten hele døgnet. Og nu sidder folk, fordi det blæser, det stormer, det regner, må vi sige. Så folk sidder her og håber, at så kan vi se det herfra. Se, nu er der pludselig klarhed, så vil jeg tro, at folk begynder at gå ud. Fordi skyerne var lige at dække det hele for ikke så lang tid siden. Så tænker folk, at nu må vi hellere lige gå ud. Måske er det nu, vi tager et billede. Vi kan desværre ikke lige give dig solskin på den her tur på grund af vejret. Men ved du hvad? Signe, kan du ikke lige dykke ned i arkivet for 22 og vise, hvordan en rigtig midnatssol ser ud? For det oplevede vi nemlig forrige gang, vi var her. Se her. Jeg har lige en status, som ikke er specielt spændende, fordi i går aftes, efter vi var færdige med at filme efter 12, så kom der
ikke storm, men kraftig vind og vindstød op til 20 meter. Og det mærker vi, da vi kom ud i campingvognen, som stod og hoppede. Og så kunne vi jo se, lige så snart det skete, så alle dem autocamper, der holdt langt udsigt, de var væk i løbet af 0,0. Så nu har vi ikke rigtig sovet så meget nat, for det ser ud som om, at der er lige et lavpunkt i vinden lige omkring nu, hvor det er faldet ned. Og der vil vi prøve at køre ned, og vi har aftalt, at vi skal holde afstand. Vi skal ikke komme ned som et helt plankeværk der. Og vi skal bare ned og lidt tilbage til Honningsvåg under den lange tunnel, og så er vinden nede på ingenting. Men vi skal bare lige derned. Så vi kan se alternativet at blive her et døgn mere måske. For jeg tror, at det fortsætter, det siger vejrudsigterne også. Så vi lige ved at gøre klar, og så prøver vi at køre ned. Du kan lige komme med ud og kigge. Jeg prøver at se herhen. Alle de autocamper, der holdt med udsigten herovre, de er flyttet ned bag i. Og det er jo sådan med en autocamper kan jo godt klare sig et vist omfang. Den vejer 3,5 tons, men vores campingvogn er jo nogle lette sager. Så der skal vinden, der er et godt tryk på vinden her. Så vi skal køre meget forsigtigt ned. Jeg har sådan en grænse på 15 meter. Det er også der omkring, de lukker broen derhjemme. Og det er sådan en sikkerhedszone, så kan du godt tåle vindstød på 17 eller 18, men vi skal altså ikke op på 20 meter eller mere. Og så er der pludselig stille. Så nu ser vi ad. Så tager vi støtbenen op, når vi er klar. Og så kører vi ned, og flere har også flyttet vognene, ikke vores, men andre for at komme om bag os. Jeg holder som den første havet, og derude det kommer tordene derfra, så holder min vogn der. Og på et tidspunkt i nat, der gjorde den lige sådan, vum, vum, som om man tænkte, hold da kæft. Og jeg ved jo gennem årene, at der har væltet nogle campingvogn, takket være vinden. Men det skal vi ikke risikere, fordi risikerer vinden bliver kraftig, hvis vi bliver her. Så der er lige de her, som lige nu, så er der lige stille. Og sådan en lomme, vi kan jo ikke nå helt ned, lige på grund af det. Men vi kan komme ned, og så, hvis vi ikke kører mere, se om vi kan holde nogle fornuftige steder med vinden rigtig ind. Så jeg går klar at køre ben op, og så går vi i gang med at trille ned. Så triller vi langsomt ned med luft mellem køretøjerne her. Og allerede her kan man ligesom mærke, at man er bange for, at der lige kommer et sted, hvor vinden bugter sig ned og bang, sparker til en. Så nu står advarslen der. Ja. Og så står der fra 200 meter og 27 kilometer frem, ja, er der fare for vind. Det her ser fint ud. Der er ikke noget. Nu kører vi lidt ned i dag, men jeg er sgu aldrig sikker. Og der er ikke nogen træer, man kan få nogen indikation af, om der er vind eller noget som helst. Men der er jo smukt heroppe, uanset hvordan det ser ud. Det er jo det her, det er Hornviken, der ligger hernede til venstre. Ja, der er en kant der, der kan få vinden lidt op. Og vores mål, som vi anser for at være sikkerhedszonen her, det er tunnelen fra Magerøy og ind til fastlandet. På den anden side af den, der skulle der være meget lidt vind, få meter. Men det er også et langt stykke, synes jeg. Man kan høre vinden her. Ja. Men stadigvæk, så ligger vi. Nu kører vi op på toppen herhen, ja, så ser vi, hvordan det føles. Men det er så forskelligt, og den kommer mange gange fra flere sider, hvor man tænker, nå, den kommer der, nej, så kommer den et andet sted fra. Det er simpelthen så
det her sådan et højdepunkt på vejen, jeg helst ikke vil køre på. Ja. Men jeg kan ikke lige mærke noget. Og de andre bag, eller lige dem bag mig, kan jo se min vogn, hvor den eventuelt rykker. Det har den så ikke rigtig gjort endnu, så... 7.30. Ja. Nej, man sidder lige og tænker på, at nu har man, ligesom man har glædet sig til at komme herop jo, så glæder man sig også til at komme hjem til sin familie igen. Og så sidder man og tænker, når nu er det indstillet på, at nu skal vi hjem. Ja, så da vi gik i seng, så kunne man ikke sove, fordi nu begyndte det at ruske af helvede til. Og så tænker man også, skal vi blive der et døgn længere? Hvad så med strøm? Vi har jo ikke noget strøm deroppe, og vi har brugt det meste af strømmen på batteriet ved at sidde og redigere, lave udsendelser, filme og lade apparater op og alt det. Så. Men selvfølgelig kunne man være blevet nødt til at blive der og sige, det er det. Så er vi kommet igennem den lange, 6,8 km lange og dybe 212 meter, tror jeg, tunnel. Og der kan vi se, at på den her side blæser der vist 4 meter. Så nu kan vi bare slappe af og trille derudad. Så nu har vi sat kursen mod Alta. Af den vej, vi kørte ud, men når vi kommer til Alta, så kører vi en anden vej hjem. Så sætter vi nemlig kursen mod Karsuando. Ja, vi skal først igennem Kautokeino, samiske områder, så kommer vi ned, så kommer vi lige et smut igennem Finland, og så kommer vi ud ved Torneå-elven, kører over en bro fra Finland over til Sverige, og så står vi i Sveriges nordligste by, Karsuando. Derfra kører vi sydpå, hvor vores mål er Jokkmokk. Den kender vi også. Det er vores foreløbige mål for i dag.